guys. Nice guy. Yeah. Yeah. Okay, though.
Hacer una. Yeah, they... Yeah, man. Det er lidt besværligt. Kan du holde den her? Ja. Ej, du kan næsten ikke være mere i. I er gode til at hjælpe. Ja, ja. Det er meget intelligent, men også næsten. Jo. Når de vil være det. Det ryger bare sammen. Jeg ligger et stativ ind, der er lidt til det her. Ooh.
Så har jeg hjulpet nok. Ja, ja. Altså, godmorgen. Åh ja. Jeg skal have lidt sejres. Ja.
så. Hello. Ja, ja. Thank you.
Yeah. Hej. Hvad siger du? Hvorfor er der kage i tag på kanin? Nå, ja, det var godt. Så er det ikke kogt? Det er der noget i hvert fald. Så
for os, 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 os. Så med jer. Åh, ja. Yeah.